Første kast. Med fløjt i spuen. Så det var en god start. Nu har jeg været så dum ikke at gøre nettet klar. Hej. Vi står lige herude i Grumstrup og skal til at fiske lidt. Det er en sø, jeg kom rigtig meget hos, da jeg var lille, men der er gået en del år siden, så nu skal den prøves igen. Og jeg har taget min gode makker af Fandrup med derovre, så vi er spændt på at se, hvad der sker i dag. Hej, lige startet med fisk. Jeg starter ud med noget tremoralefiskeri. Vi kan se, at der går nogle fisk rundt herude, så vi prøver at se, om vi kan lokke dem i bidet. Jamen, jeg har tænkt mig at prøve at fiske lidt med den nye Body Sword. Og så en lille blink her. Kår. It was a take. I think it dropped it. Kom, der kommer en stimme. Første kast. Med fløjt i spuen. Så det var en god start. Nu har jeg været så dum ikke at gøre nettet klar. Og vi er i gang. Jamen, der kan man bare se. Første kast med fløjt i spuen i dag. Grumstrup. Ja tak. Og det var så lige fisk nummer to inden for relativt kort tid på blot i spuen. Det ser bare ud til den punkt, der er det. Det kunne godt være en lidt større fisk, det her. Samme størrelse. Kæmper godt. Hvordan er hisse, den her? Nummer to. Perfekt kroning på en enkelt krog. Lige se, jeg tror det er David, der lige har taget noget på Bloody Blades faktisk derovre. Er det en shorty, David, du står med? Ja. Shorty 1? Yes. 1. Ja. Valget i dag, det blev som sagt den her blot i spuden, i kover, og sort, og i brun. Og det er jo egentlig lidt fordi, at det står og kigger ned på vandet her. Og det er ikke sådan vildt klart, og det jeg ligesom kunne forstå, så er fisken håb lidt forsigtig i dag. Så det er godt at ligesom at have lidt mere neutral farver, som ikke er sådan alt for i øjnefaldet, så vi ikke skræmmer fisken. Og derfor synes jeg faktisk, at den her det er sådan et rigtig godt valg. Det er sådan, når det er, som det her nu. Også især nu kommer solen lige lidt ned, så har vi lige den her kobberfarve, der lige reflekterer lidt. Hvor sølv måske godt kan igen skræmme fisken lidt for meget, så har vi lidt mere nuanceret kobber. Når man fisker med de her blink, så er det altså vigtigt at fiske det rigtige hastighed. I kan prøve at se her, altså, jeg kører ikke særlig hurtigt. Det er vigtigt at komme ned igennem vandsøjlen, så få affisket noget vand. Og ikke bare jern den igennem vandet, som man normalt gør måske ved havøjet. Put den til ikke. Der skal det gå langsomt. Det er det mest effektive.
starter lige ud med noget tremorellefiskeri. Det virker til Ramshøj har med held på de små blink. Så det kan være, vi skal prøve at skifte over til det. Se om jeg har med held med det i stedet for. Så er der flex på. Vi prøver lige at skifte over til den anden sø. Så med lidt let spin. Igen med spoonblinket. Det vil se ud til, at det er en af specialarterne. Ui. Sådan, så er der fisk. Vi prøver at skifte over til noget spin også. Jeg har lige prøvet at sætte de nye inliner på. Haft et par følger og haft et par hook. Så skal vi bare lige have groten fisk. Så tror vi, vi er der. Yes! Igen på de nye spoons. I en orange farve. Denne gang. En almindelig regnbue. Arbejder godt herude der. Igen. Den her gang er det på en hvid sort spoon. Helt fisk. Og fisket rigtig, rigtig langsomt hen over bunden. Fisken her, den bed helt ud i kastet nede langs bunden på Magic Trout spoon i hvid og sort. Den hugger rimelig kontant. Vi vil gerne sige tak for i dag, og så egentlig bare håbe, at I kan bruge det her som inspiration til jeres næste tur. Og knæk og bræk. Sidste ud.